Han er også på musikskolen, det er rigtigt. Jeg tror, Kirsten her har et billede af musikskolen. Ved I alle sammen, hvor musikskolen ligger henne? Ja, det gamle røde hus er nede på hjørnet. Det gamle røde hus, det er helt rigtigt. Ja. Træblæsefamilien. Den her er lavet af messing. Hvad tror jeg så, den hører til? Hvad siger du? Messingblæsefamilien. Det er nemlig helt rigtigt. Og jeg kan spille alle de tre roller på.
sang på musikskolen, der hedder sådan Christine. Vi er faktisk to på musikskolen, der underviser sang. Den anden hedder Torben. Han har også været stress. Torben har desværre været syg i dag, men han kommer på mandag, og der siger han hej til jer. Kommer op til 8.06.